Ved du hvad? Du bliver nødt til at spille med afslappet, eller så vinder jeg bare igen og igen og igen. Okay, god kamp. Næste gang. Hey, har du set de 2 nye elever, der startede med marketing? Der gad jeg fandme godt arbejde. Altså, hvor fanden bliver du egentlig voksen og finder en på din egen alder? Det gør jeg sgu da også. Jeg skal bare lige have lidt mere ung kød, før jeg bliver ligesom dig. Kommer du egentlig ikke til mit fødselsdag på lørdag? Inviterer du mig? Ja. God mad. Øl. Jeg tror ikke helt, jeg passer i din cool strikkeklub. Altså, nu er det min fødselsdag, det er ikke hendes. Kom nu, det bliver skide sjovt. Og jeg garanterer dig for, at du ikke kommer til at score nogen som helst. Alle er optaget i forvejen. Det plejer ellers ikke at være en hindring. Nej. Jeg skal sgu nok holde øje med dig. Og børnene. Kan man også børn? Ja. Min bror Sten. 3 unger og mavesår allerede. Kom nu, jeg garanterer dig for, at du kommer til at kede dig. Okay. Okay. Jeg sender tidspunktet til dig. Hej, Smukke. Hej. Kommer du tit her? Jeg bor her. Okay. Skal vi så ikke tage til mig, så giver jeg en rose. Jeg er nu med på Rome i Rosenbed igen. Ikke godt ved det. Jeg har prøvet afvinding, men jeg kan ikke få nok af dig. Jeg har inviteret Lars til min fødselsdag. Hvorfor skal han nu? Fordi han er mine gode venner og min bedste kollega. Altså, jeg troede bare, det var en fest for din familie. Ja, men jeg kan jo invitere, hvem jeg har lyst til det. Så der er et spørgsmål til, hvem du inviterer. Men altså, jeg synes bare ikke, den passer ind, vel? Altså, hvad nu hvis han begynder at drikke? Din mor, hun kommer også. Skat, du har mødt ham en gang. Altså, du kender ham jo overhovedet, ikke? Ja, men nok til at vide, at jeg ikke vil have ham i mit hus overhovedet. Jeg vil bare gerne have, at du skal have en god dag, uden nogen ødelægger den for dig, ikke? Ja, men det ved jeg godt. Det er okay. Det er okay. Jeg føler mig så alene, når du ikke er her. Jeg har brug for en, som jeg kan tage mig af. En, som har brug for mig. Jeg har da brug for dig. Jamen, ikke på den måde. Jeg vil snart have det barn. Jeg føler det ved at være for sent. Men se på din bror, han har allerede 3 børn, og jeg har ingenting. Du har da mig. Men det skal nok komme. Vi har jo hele livet foran os. Ja, ikke? Men altså, jeg vil have børn nu, ikke om 3 eller 4 år. Det skal nok komme. Du skal bare lade være med at stresse, ikke? Du har snakket med Birte. Du ved, der gik flere år, før der skete noget for hende, ikke? Måske skulle vi blive undersøgt og se, om vi overhovedet kan få børn, ikke? Der er fandme ikke noget af vejen med mine gener. Hvad mener du? Altså, skulle du så være noget af vejen med mig? Altså, der er jo ikke nogen af dine søskende, der har fået børn endnu.
Det skal nok komme alt sammen. Man skal jo nok bare tage den her tid, og så vi har sammen og nyde det, indtil vi får børn. Jeg lover dig, at vi skal have børn. Vi skal have mindst 4. Bare for at overgå min bror. Ikke? Og når den tid kommer, så bliver det svært at finde tid, hvor vi kan være sammen bare os 2. Så skal vi nok bare droppe alt det at snakke om lægeundersøgelser, så bare lade naturen gå sin gang. Vi må bare blive ved med at prøve. Hver eneste dag. Nogle gange 2 gange om dagen. Og i weekenderne 8, 9, 10 gange. Men nærmest. Nu er der bare det ved det, at vi er håbløst bagefter. Wow. Prøv nu her. Vi har ikke bestilt nogen arbejdsmiljøvenlige antistrålingsskærmfiltre. En gratis prøvepakke. Hvorfor er det så lige ved at få et SHIV-kort med? Og hvorfor er SHIV-kort ikke i samme pakke som prøven? Du troede måske ikke, vi kunne finde ud af det. Nu da, du er en svindler, og du arbejder i et fup-firma, og vær glad for, at vi ikke savsætter langt ind i det ukendte. Jeg er tilbage til det, vi har fået, plus en regning på porto. Farvel. Måske en kaffe. Tak. Godmorgen. Klar til seminaret? Nej, vi skal ikke med. Det er kun for salgsmedarbejderne. Det var synd. Fakturen fra Lykkegaard kommet? Ja, de er lige kommet ind. Vi skal lige have dem registreret, så sender vi dem op til dig. Jeg har lidt travlt, så hvis du laver dem nu, så tager jeg med det samme. Ved du hvad, vi er faktisk også ret travlt, så du må vente ligesom alle andre, ikke også? Jeg vil bare have dem ordnet inden seminaret. Det er noteret. Skvært nok. Nu skal du bare slappe af og drikke en kaffe. Så skal jeg nok tage mig en Lykkegaard-fakturen. Hvordan går det med fødselsdagen? Hvad er der i vejen? Jamen, han har inviteret Lars. Jeg har prøvet at tage ham fra det, men så det er jo hans fødselsdag. Hvad vil du så gøre? Jeg ved ingenting mere. Det er som om, at jeg står på en station og venter på et tog, som bare ikke kommer. Naboer har fået deres andet barn, og de virker bare så lykkelige. Drik din kaffe. Du kan se, det skal nok blive godt igen. Nogle gange så bliver jeg i tvivl om Erik overhovedet vil have et barn. Altså han siger, han vil, men hvad nu hvis han ikke gør? Hvad nu hvis jeg slet ikke kan få børn? Hvad nu hvis Erik han har ret, og jeg bare stresser det hele for meget, og det er bare derfor, der ikke sker noget. Jeg vil bare gerne have en familie. Min egen familie. Nogen jeg kan dele med og gøre glade. Det er derfor, vi alle sammen gerne vil have et barn. For at blive lykkelig. Du skal se, gør Eriks følelse til noget stort og flot. Så glem alt om Lars. Det skal nok gå. Ja. Det skal nok gå. Hej, Fred. Hej. Kom ind. Ja, kom ind, Fred. Tillykke med fødselsdagen. Tak. Og børn, lige overtøj og sko af ude i entréen, ikke? Jeg vil aftale. Det er altså lidt af et chok at have en lillebror, der er blevet så gammel. Det kan jeg godt sige dig. Løb bare ud. Godt, I kunne komme. De skal jo bare ud i et legehave, alligevel. Løb bare ud med jer. Og få holdt tøjet på. Ja. Så. Hej, hej. Tillykke. Tak. Vi glæder os. Ja. Vær glad, mens du kan. Det siger jeg bare. Kom. Herovre. Hej. Hej, hej. Godt at se. Tillykke med Erik. Tak. Kan du lige lade din bror være? Hej, Michelle.
mand. Tak. Så fandt du os alligevel. Ja, giv efter navnet. Fedt hus, okay, børn? Ja, ikke? Tak. Kom, de andre gæster i stuen. Vi har taget en lille kakao, så det er til hvert eneste vandkønne. Vi har glædet os rigtig meget. Nå, det er godt. Smelt. Hej, der er Tom. Olof, Lars. Og Lars. Sten Borgerskolen. Hej. Goddag. Nej. Og Sonja, har du mødt? Det er altid ret at se dig. Jeg kigger lige efter maden. Godt, du kom. Nej, det er helt klart. Hvordan går det med familiefølelsen? Er det lige ved næsten? Jeg prøver stadig, men der sker ikke rigtig noget. Nej, men der er jo så mange muligheder i dag. Nu er det bare at få Erik med på ideen. Mænd kan godt være lidt mærkelige i den retning. Ja, men vi skal heller ikke stresse det, så. Nej, bestemt ikke. Jeg havde dårligt sagt goddag til Sten, før jeg var gravid. Nej. Du sørger opdraget hun godt, var? Ja, men der er også en god belønning involveret. Aha. Ser det godt ud. Det gør det. Siden skal have lidt at svømme i, synes jeg ikke? Jo, bestemt. Det lyder da dejligt. Du skal i hvert fald spiser alt for sjældent til i virkeligheden. Så vil jeg så gerne bede om en lille en. Og hvis der er nogen, der gider ret mig brødet, det vil være fantastisk. Skat. Så starter vi altså bare med en lille en. Du skal melde gang i morgen. Tak. Ja. Skal du have lidt? Ja, tak. Ja, det er, der er jo altid noget, man skal forbedre. Det var Og jeg er ikke så god til det, så det er Sten, der bliver nødt til at lave det hele. Det er godt, du har ham. Ja, det er Ja, vi købte lige et par måneder før Erik, så vi købte det her. okay. Det er så meget. Man kan ikke putte smør på den op, det kan måske ikke noget. Super dejligt. Skål! Ja, vi starter. Ja. Skål. Tillykke. Fødselsdagsbarn er klar. Ja, sådan der. Skål, så tak, Skål. I vil komme. Tak, fordi vi måtte. Skål. Skål. Ja. Dejligt dansk. Ja, det smager. Nå, ja, du går ikke endnu. Nej. Bare ærgerligt. Der skal lige være plads til noget mere. Det er lang tid siden. Ja, men du må altså forstå, at vi kommer fra to forskellige verdener nu, ikke? Ja, den kedelige og den livlige. Det må du så selv om at bedømme, ligesom du har lyst til. Jeg har lyst til dig. Du har lyst til piger, ikke specielt til mig. Du er den eneste for mig. Vi havde en god tid sammen. Ja, men den tid er ligesom forbi, efter jeg fandt om Anja, ikke? Det var ikke så godt. Men det ville heller ikke være så godt, hvis Erik nu fandt ud af, hvordan du engang var. Det må du ikke gøre mod mig. Han sagde, at du stadig godt kan lide at blive holdt fast. Jeg var lige ved at svare. Det ved jeg godt. Men måske kommer jeg til det en dag. Hvis du fortæller noget, så ødelægger du alt for mig. Kom tilbage til mig. Vi havde det meste noget til fælles. Ja. Men ingen fremtid. Hvad er det med kvinder at planlægge alt? Men sådan er vi. Vi kan godt lide klare linjer. Jeg vil ofre alt. For et kys mere. Lover du ikke at sige noget? Ja, ja. Du skal love det. Hold op. Jeg lover det. Du er så sød, når du laver det. Kommer der nu? Vi kan blive opdaget. Jeg får ikke mere.
Sådan skal det gøres. Hvordan gik det? Fint. Og Lars? Jeg bliver nødt til at se ham igen. Hvorfor nu det igen? Det ved jeg ikke. Det bliver jeg bare nødt til. Hvordan kan du gøre det mod Erik? Han var sådan en dejlig mand. Det var også derfor, du tog ham, ikke? For han kunne bringe noget stabilt ind i dit liv. En, som du vidste, var for dig. Og kun for dig. Lars er da fuldstændig ligeglad med dig. Ja, men måske har jeg bare brug for en, som er fuldstændig ligeglad med mig. Hvad hvis du bliver gravid med Lars? Der er ting, som du ikke forstår. Altså, der findes andet i verden end et godt hjem. Du ved jo ikke, hvordan jeg har det med Lars, vel? Prøv bare at hjælpe, ikke? Det kan du også. Du kan dække for mig i aften. Altså... Jeg har sagt til Erik, at jeg er ude at spise med dig i aften. Okay? Please, Pia. Bare en gang til. Jeg kan ikke gøre det mod Erik. Men altså, han finder jo ikke ud af noget. Hvad så, hvis han ringer? Det gør han jo ikke. Okay. Tak. Det havde jeg sgu ikke regnet med, at du vil igen, det der. Jeg går da ikke så godt sammen med dig, ikke, eller hvad? Han var aldrig kunne tilfredsstille dig, som jeg kan. Jeg ved præcis, hvad du kan lide. Husk på det, min pige. Jeg er så ikke din pige. Og selvfølgelig er du min pige. Hvad fanden laver du ellers her? Jeg tror faktisk ikke, du kan undvære mig. Du prøver, men dine følelser, de er for stærke. Sådan er det, når faren ruller sig ud. Du er så for meget. Jeg ved det. Gifte kvinder som speciale. Det er dem, der hungrer mest. Ej, helt ærligt, gider du ikke lige? Jamen, hvad laver du ellers her? Ja, det ved jeg heller ikke. Hør her, Sonja. Du er en sød pige. Men du er lidt som kvinder er mest. Du vil gerne have det sikre, ikke? Men du tænder også lidt på det usikre. Du vil gerne have, at der er nogen, der holder døren for dig. Du vil gerne have blomster, men du tænder også på at blive domineret. Du er så åndssvær at høre på. Jamen, hvad laver du ellers her, Sonja? Det har jeg sagt. Hvis du kun er, fordi at du er bange for, at jeg siger noget til Erik, så stopper vi her. Jeg skulle da aldrig sige noget til Erik om os. Helt ærligt, hvad fanden tror du, jeg er? Det er det sidste gang, der. Og hvis Erik kan invitere dig igen, så sig nej tak. Jeg vil simpelthen ikke have dig i min nærhed. Du vender tilbage. Det ved jeg. I vender altid tilbage. I dumme svin! Jeg gør mit bedste.
Pia, det er mig, han ringet. Nej, hvad er der galt? Lars er et dumt svin, ved du hvad? Han tror, jeg var sammen med ham, fordi han ikke skulle sige noget til Erik. Det var jo det, jeg sagde. Lars er et møgsvin. Du skal ikke stole på ham. Det gør jeg heller ikke. Jeg tror altså ikke, han vil sige noget. Så slap nu af. Det skal nok ordne sig. Jeg har ødelagt det hele. Hvorfor gør jeg det her mod mig selv? Jeg kan ikke holde det ud mere. Sonja, hvor er du henne? Ja, men altså, jeg er på vej hjem. Så du kan ikke tage hjem nu. Så vil jeg ikke opdage, at der er noget galt. Kom hen til mig, så skal vi snakke om det. Så ligger han bare der, så skide stolt over at have været sammen med mig. Dumme svin. Og jeg bare må ud, så der var plads til den næste. Hvorfor gør jeg sådan noget? Jeg kan bare ikke stoppe det. Det er jo sygt. Du vil bare elskes. Nej. Jeg vil bare have et barn. Det er for meget for langt. Det skal nok komme en dag. Jeg er simpelthen så træt af at høre på, at det nok skal komme en dag. Altså, hvad nu, hvis der ikke sker noget? Jeg var op til lægen og finde ud af, hvad der er i vejen med mig. Så. Det er jo ikke sikkert, det er dig, der er noget i vejen med. Erik vil jo ikke have, at du bliver undersøgt. Husker du det? Det er jeg ligeglad med. Jeg vil undersøges. Og hvordan har du lige tænkt dig at forklare Erik, at han ikke kan få børn? Når lægen finder ud af, at det er dig, der ikke er noget i vejen med. Det ved jeg ikke. Jeg må finde på noget. Hvis Erik virkelig elsker mig, så må han kunne forstå det. Jeg ved, at han elsker mig. Han er bare så principfast og stolt. Sådan er mænd, det ved du det. Sonja, måske har jeg noget, der kan hjælpe dig. Hvis du vil få taget en prøve af Eriks sæd, så kan jeg få den undersøgt for dig. Men Erik må ikke vide noget om det. Hvad? Jeg er her for at hjælpe dig, ikke? Og den eneste mulighed, vi har for at finde ud af, om Eriks sæd er god eller dårlig, det er ved at få taget en prøve. Jamen, hvordan kan jeg få den? Han skrev med det her. Jeg vidste, vi ville få brug for det en eller anden dag. Efter samleje, så tager du den her og suger alt, han sidder op. Men husk, det skal være lige efter, for ellers så kommer der for meget af din væske med. Jamen, det kan jeg da ikke. Det er din mulighed for at finde ud af, om der er noget galt med Erik, uden at han fatter mistanke. Og hvis ikke der er noget galt med ham, så kan vi få dig undersøgt, uden at han lægger mærke til det. Jeg skal nok skaffe dig et alibi. Det vigtigste er at få ham undersøgt først. Jamen altså, det er jo mig, der er noget i vejen med. Det er jo ikke Erik. Altså, det tror jeg da i hvert fald ikke. Prøv at høre, der er heller ikke sket noget, når jeg har været sammen med Lars. Ja, men Lars har lige så mange sædceller, som han er hjerneceller, ikke? Det kan jeg ikke. Altså, jeg kan sgu da ikke gå bag Eriks ryg og få hans sæd undersøgt. Ja, det klarer du jo meget godt med Lars. Det eneste, du skal, det er at fylde den her tube op. Hvor har du den fra? Det er ikke vigtigt. Det er vigtigt, at du gør det rigtige. Du har aldrig været den der til mig, og mandag eftermiddag har et resultat til dig. Tænk på alle de bekymringer, du slipper for. En gang for alle vil du vide, hvor du står. Er det ikke det bedste? Altså,
hvordan gør jeg det her, uden at Erik han lægger mærke til noget? Skal jeg fortælle dig, men... Men nu vil jeg godt have, at du går ud og frisker dig lidt op. Du ser forfærdelig ud. Hvordan er det gået? Fint. Lars har haft ringet. Han er med Lavbo til seminaret i morgen. Han havde noget vrøvl med maven. The final act of this evening for two of the lions is to reproduce. The prelude is this roaring, the male and female synchronizing their roars. Hvad ser du? Et eller andet program om løver. Kæft, han har sgu egentlig helt godt. Han skal bare lade hunden om at jage og se med, han skal bare brøle højt og parre sig med dem. Kommer til at savne dig. Nu skal jeg væk hele weekenden. Jeg skal være helt alene hjemme i det her store hus. Hvis der kommer en røver. Jeg troede jo, derfor du så op til din mor. Det gør jeg først i morgen. Får hende til at passe på mig nu. Det tror jeg godt, jeg kan gøre. Har det Sonja? Det er Pia. Er jeg ikke taget afsted? Ja. Har du fået prøven? Ja, men altså, der er sket noget i nat. Erik og jeg, vi har haft en lang snak, og vi har besluttet os for begge to at blive undersøgt, så er det ikke dejligt? Prøv at forstå. Du kan ikke være sikker på, at Erik holder, hvad han lover. Hellere være på den sikre side for prøven undersøgt. Altså, hvad mener du? Du kender mænd lige så godt som jeg, ikke også? Hvornår har en mand sidst holdt sit ord? Pia, det kan være lige meget nu. Altså, Erik og jeg, vi skal undersøge, så jeg behøver ikke gå bag Eriks ryg. Jeg kommer og henter dig nu en halv time. Jeg sådan er hurtigt på, men det bliver altså nødt til at blive gjort ret hurtigt. Okay, men altså, det kan også være lige meget nu, fordi jeg har aftalt sammen. Og hvor lang tid tror du, at man trækker undersøgelsen ud? Det er bedre, at vi får gjort det nu, så vi ved, om der er noget galt med, ikke? Nej, altså, det kan jeg ikke lide. Giv mig nu bare prøven til, at jeg kan få den undersøgt. Giv mig nu prøven, så er jeg væk herfra igen. Eller er du bange for, at der er virkelig noget i vejen med Erik? Nej, det er ikke det. Altså, jeg synes bare, det er lidt mærkeligt. Det skader jo ikke nogen ved at give mig prøven, vel?
dumme ko. Sagde jeg ikke til, at du skulle fylde den helt op til den sorte streg? Og så sagde jeg til dig, at det kan være lige meget. Du skal ikke tale sådan til mig. Det eneste var, at du skulle fylde den her op. Men det kan du heller ikke finde ud af, vel? Lov det nu. Jeg vil have en ny prøve på mandag. Nej, jeg vil ikke. Du gør, som jeg siger. Ej, nu må du stoppe. Jeg vil gerne have, at du går. Du gør, som jeg siger. Må jeg se? Så fortæller jeg ikke om dine små sidespring. Tag den her og fyld den op til på mandag. Det må du ikke. Fortæl alt. Alt om, hvordan du har været motro. Og om, hvordan du stadigvæk elsker Lars. Du våger at sige noget af det. Så gør, som jeg siger. Jeg har skabt dig, og jeg kan ødelægge dig. Fatter du det virkelig? Hvorfor tror du, jeg har dækket for dig, når du skulle besøge Lars? Det var da kun for, at jeg kunne have noget på dig, så jeg kunne udnytte dig. Min rigtige veninde ville aldrig gøre sådan noget. Du faldt for det, fordi du aldrig har haft en rigtig veninde. Du er lige så ødelagt op i dit hoved som Lars. Måske skulle du blive her hos ham. Så kan jeg ikke også få en rigtig kvinde, der ved, hvad det er, han har brug for. Skulle det så være dig? Erik er den eneste mand, jeg nogensinde har elsket. Og nogensinde vil elske. Men han vil ikke have mig. Så den eneste måde, jeg kunne have ham tæt på mig, det var gennem dig. Derfor forlod du Lars. Derfor er du sammen med Erik i dag. Og derfor skal jeg have den prøve, så jeg kan få Eriks barn. Så han altid kan være hos mig. Du er syg i hovedet. Du får sgu da ikke en skid. Jeg siger til Erik, du er blevet sindssyg, fordi du ikke kunne få ham. Erik har mere tillid til mig, end han har til dig. Fordi jeg forstår lidt. Jeg kender Erik bedre end dig. Jeg kender hans familie. Jeg kender hans historie. Og jeg kender dig bedre, end du gør. Jeg kender din historie. Og jeg kender dine forhold. Jeg kender endda din menstruationscyklus bedre end dig. Fordi jeg styrer det. Hvad tænker du? Fordi jeg styrer, om du skal have børn. Hvorfor tror du, jeg har bedt dig om at tage vitaminpiller i weekenden? Hvorfor tror du, jeg altid henter kaffe til dig på kontoret? Jeg har givet dig p-piller, din dumme ko. Hvad siger du? Hvad har du gjort? Derfor kan du ikke få børn. Hverken med Erik eller med Lars. Jeg skulle kun vente til det tidspunkt, hvor du er blevet så sindssyg, du vil gøre hvad som helst for at få et barn, så jeg kan få den prøve. Jeg havde ikke regnet med, at Erik han ville vende sig imod. Det skal han nok også få fortalt. Jeg vil aldrig mere se dig igen. Ud, siger jeg. Gå så ud med dig. Jeg skal have den på mandag, ellers ødelægger jeg alt for dig og Erik. Gå så med dig. siger jeg jo. Alt hvad du har sagt og givet har gjort mig glad. Indeni er jeg dog lidt forvirret.
Altid der går du rundt og kysser mig. Hvem ved, hvad du egentlig tænker? Jeg har altid vidst, du var for god til mig. Må du egentlig synes om mig? Nok har du sagt ja og sovet ved siden af mig. Men indimellem synes jeg, du forandres. Tro, had og kærlighed. Når man mister håbet, bliver man lidt alene med hinanden. Tro, had og kærlighed. Når man mister modet, gør man alle de ting, man ikke skulle gøre. Jeg har altid vidst, du var for god til mig. Men måden du egentlig synes om mig. Nok har du sagt ja og sovet ved siden af mig. Men indimellem synes jeg, du forandres. Tro, had og kærlighed. Når man mister håbet, bliver man lidt alene med hinanden. Tro, had og kærlighed. Når man mister modet, gør man alle de ting, man ikke skulle gøre. Vi lærer hele livet, husk det går det galt. Men ikke til os over noget, så bare helt normalt. Tro, had og kærlighed. Man mister håb.